Velkommen til. Og det her, det er jo sådan en special edition, kan man sige, og det er fordi, at Black Friday er startet. Og det er den også her hos os i Cincino, og det er jo fantastisk, fordi i stedet for at købe flere sorte sokker, eller hvad ved jeg, så kan man jo lige så godt købe noget mere sundhed, og få meget mere sundhed for pengene. Så det har jeg fokus på. Men I skal jo først vide, hvorfor at I overhovedet skal bruge penge på det med sundhed, og hvorfor det er så vigtigt. Og inden jeg går i gang med præsentationen, så vil jeg lige fortælle, hvem jeg er. Jeg hedder Helle Ebjerg Andersen. Jeg er farmaceut, og jeg elsker at formidle alt det omkring forebyggelse og sundhed. Og min fokus det er hjernen, men det er jo hele kroppen, der skal have det godt. Og alt det, jeg kommer til at fortælle om nu her, det er super godt for hele kroppen. Så skal jeg lige høre, kan I se min... Hvor skal jeg lige have præsentationen frem? Kan I se min præsentation nu? Yes. Yes. Så det handler om nu her, det er jo så fokus med Black Friday. Og hvordan er det, vi får meget mere sundhed for pengene lige nu? For det er jo dejligt. Så allerførst, hvad er det overhovedet, det handler om? Hvad er det, I skal bruge penge på her? Det er ikke sorte sokker, det er mere sundhed. Og det er testbaseret sundhed. Og det, der er så vigtigt med det her testbaserede sundhed, det er at finde ud af, om I mangler nogle vigtige næringsstoffer. Og hvis I gør det, så gør noget ved det. På den ene eller den anden måde. Men brug de her tests, som jeg kommer til at fortælle om, til at finde ud af, om I mangler noget. Og jeg tænker, at alle jer, der kigger med her, også I interesserer jer for sundhed. Og det er en rigtig god idé at interessere sig for det, inden det går galt. Fordi nogen har det med først at komme i tanke om, at de skulle have passet på kroppen, når de bliver syge. Så vi er her også for at inspirere dig, der lytter med til at tænke sundhed, inden at man begynder at have noget i kroppen, der driller. Og selvom vi i dag ved ret meget på verdensplan omkring det her med sundhed, så går det altså galt. Flere og flere udvikler livsstilssygdomme og har et eller andet i kroppen, der ligesom driller lidt. Jeg var hos en massør her for noget tid siden, og han sagde, jamen lad os lige prøve, hvor har du noget, der driller? Og jeg sagde, nej, det har jeg ikke. Ej, det kan ikke passe. Du må da have et eller andet, der driller. Nej. Så der er ligesom en forventning om, at når man når en vis alder i hvert fald, så har man da et eller andet, der driller. Det behøver man ikke have. Men man kan sige, at det, der er sket i den moderne tid, det er, at vi er kommet ret langt væk fra det der med at bruge vores mad som medicin, og vores medicin som mad. Altså det her med, at vi skal bygge kroppen op og få den til at gøre alle de her gode ting, og det er selvfølgelig via det mad, vi putter i munden, og også resten af vores livsstil. Og hvis vi kigger på, hvad vi har spist tidligere, så var det jo fra naturen, som naturen har skabt det til os. Og der var faktisk propfyldt med næringsstoffer og kostfibre og omega-6 og omega-3, men det er der ikke mere. Det er et problem, at vi i dag, meget af det mad, vi spiser, det er fremstillet af fødevareindustrien, og tit for at få os til at spise mere, så vi ikke kan stoppe ved at putte alt det der lækre i munden, så har de puttet lidt mere fedt i, og lidt mere sukker i, og fjernet nogle fibre, og fjernet nogle bitterstoffer og sådan noget. Det er ikke særlig godt for kroppen. Fordi at selvom al den her moderne tid, som vi har nu, er der, så er vores krop mega gammeldags. Den har faktisk ikke forandret sig. Den vil have det som i gode gamle dage, hvis den skal fungere optimalt. Og en af de ting, som jeg ikke ved, om du kender til, men det er det, der hedder omega-6 og omega-3. Begge to er essentielle fedtstoffer. Vi skal have det via maden. Kroppen kan ikke selv lave det. I gamle dage, så var der masser af omega-6 og 3 i vores mad, men i en god balance. Specielt vi bare fik lidt fed fisk et par gange om ugen, og så spiste maden, som naturen havde serveret den for os, uden den havde været igennem fødevareindustriens kreative maskiner, kan man sige. Det, der skete i 60'erne, og jeg kan huske det hjemme fra mit eget køkken, altså mine forældre, det var, at det pludselig måtte vi ikke bruge smør mere, så det var kun i weekenden, og de andre dage, der stegte vi i solsikkeolie, for det fik vi at vide, det var så godt. Problemet med solsikkeolie, det er bare, at det er rent omega-6. Så lige pludselig har vi siden 60'erne fået sindssygt meget mere af det, der hedder omega-6, end det naturen normalt giver os. Og samtidig med det, så er det fisk, vi spiser, specielt hvis vi snakker dambrugsfisk, det indeholder faktisk ikke særlig meget omega-3 mere. Så selvom man skulle gå rundt og spise fed fisk, laks og det de fleste nok spiser, af den slags, så er der faktisk ikke så meget omega-3 i. Det vil sige,
at som I kan se på tidslinjen hernede under, så har vi meget mindre omega-3 i dag i vores kost, og meget mere omega-6. Og hvis man er et barn, så er det endnu værre. Så er man meget mere ude af balance, end voksne er. Og det er fordi, at de unge mennesker i dag, de er jo vokset op med, at det er naturligt, at man lige køber et pølsehorn på vej hjem i 7-Eleven, og der er endda 3 for 2 styks pris. Det, man skal tænke på, når man tænker omega-6 og 3, det er også, at omega-6 er med til at lave inflammation i kroppen, og omega-3 er med til at stoppe inflammation i kroppen. Så omega-6 er lidt, der laver lidt ildebrand, og omega-3 er med til at stoppe ildebranden. Så jeg kan jo godt se, at det går jo ikke, hvis der er 25 gange så mange ildebrænde, som der er brandmænd. Det går helt galt. Det skal i hvert fald være en dygtig brandmand. Men det, det her i kroppen, når vi er ude af balance, det er ikke særlig godt, og det er forskelligt, hvordan vi kan mærke det. For hver af os, nogen kan måske få lidt led- og muskelsmerter. Nogle gange er det organerne, der ikke gør helt, som det skal. Det kan være hjertet, der driller. Det kan være huden, der bliver tør, øjnene, der bliver tørre, uelastiske hud og sådan noget også. Og så er der vores hjerne, som jo simpelthen ikke kan bygges op normalt, eller optimalt i hvert fald, hvis ikke man har nok omega-3, og man ikke er i en god balance. Og grunden til, at det kan gå ud over hele kroppen, det er fordi, at vi er bygget op af celler, og hver eneste celle er bygget op af sådan et fedtlag, som der afgrænser selve cellen, og det er fedtstoffer, den er lavet af. Så hvis ikke vi får de rette mængder af de rette fedtstoffer, så virker cellemembranen ikke optimalt. Så kan næringsstoffer ikke komme ind, og affaldsstoffer kan ikke komme ud. Og måske er du en af dem, der er lidt træt, det ved jeg jo ikke vel, men inde i de der celler, der er noget, der hedder mitokondrier. Det der, når vi laver energi i kroppen, det er også et dobbelt fedtlag. Så derfor er det også vigtigt at få de rette forhold imellem omega-6 og 3. Så det er vigtigt at holde øje med, om man har det. Fordi hvis den er optimalt sammensat, så er der meget mere, man kan sige, flow i cellemembranerne, og der sker simpelthen så meget i forhold til, at kroppen har det optimalt. Og det jeg godt kunne tænke mig, at du lige sådan reflekterede over, fordi jeg kunne godt tænke mig at give dig en idé om du ligger op i det, der hedder the blue zone, altså der, hvor man lever længe uden skavanker. Så hvor mange gange om ugen er det, I spiser sild? Hvor mange gange om ugen er det, at I spiser makrel? De 2 ting er det, der er lettest at få omega-3 fra. Og normalt er der ikke særlig mange, der spiser ret meget af det, desværre. Så, og hvis man så heller ikke laver alt mad fra bunden af, og man kommer til at bruge lidt solsikkeolie en gang imellem, så gør det så noget længere led, kommer man i det her røde område. Men heldigvis, så kan man teste. Så den her den der balancetest, der er øverst til venstre her, den kan måle, om du får nok fisk, om du får nok omega-3, eller om du får for meget omega-6. Og det er ret smart, fordi hvis du ved, om du er i underskud, så kan du gøre noget ved det. Og jeg kan godt sige dig, at det er meget inspirerende at få taget sådan en test, fordi at man får lyst til at gøre noget ved det, hvis man er i underskud. Fordi det er så gennemgribende vigtigt for hele kroppen. Så er der også en D-vitamintest. Det er også igen bare en prik i fingeren, 2 dråber blod. Og halvdelen af voksne i Danmark mangler D-vitamin. Og 60% af vores børn gør. Så få det nu testet. Så har vi langtidsblodsukkertesten. Og langtidsblodsukker, det er jo det med diabetes, gammelmands diabetes. Jeg tror, der går omkring 500.000 af det sidste tal, jeg har set danskere rundt, som ikke ved, at de er på vej til diabetes. Så, det vil jeg bare sige, er du over 40 og har lidt mave, få testet dit diabetesniveau, fordi det er meget, meget, meget nemmere at gøre noget ved sin livsstil på vejen hen til en diabetes, end når man først har fået det udviklet. Det er bare en test. Tag den en gang om året og pas godt på dig selv. Og så den sidste test, vi har fået på markedet nu her, det er en Gut Health Test, som igen med 2 dråber blod fortæller noget om, i bund og grund får du nok kostfibre, og er du sikker på, at du ikke har inflammation i kroppen. Det er faktisk jeg vil næsten kalde det en livsstils. Det er ikke kun en Gut Health Test, det er faktisk en livsstilstest. Meget, meget spændende. Og når nu vi snakker lidt Black Friday, så er det i forhold til balancetesten, at det er mest relevant lige nu. Men derfor er de andre jo også virkelig relevante alligevel. Testen bliver sendt op til Vita, som er et uafhængigt laboratorium oppe i Oslo. Og Vitas har udviklet har virkelig, virkelig mange tester. De har specialiseret sig i det med tørblodstest. Vi har bare lige 4 af dem, som er allermest vigtige i forhold til at sikre sig, at man ikke udvikler livsstilssygdom og passer og bare er optimal og understøtter kroppens funktioner. Når vi snakker balancetesten,
altså den, der også er på Black Friday, så er der taget 1,5 millioner test på verdensplan. Og prøv engang at forestille dig, hvor mange tror du, der er ude af balance imellem det, der hedder omega-6-3? Det er næsten os alle sammen. 95% af os i Europa har brug for mere omega-3 og har brug for at skrue ned for omega-6. Det er rigtig mange. Man tager testen, man sætter den op til Vitas forskerlaboratoriet, og så cirka 14 dage efter kan man få sit testresultat. Da jeg tog min første test, og jeg vil sige, at jeg har arbejdet i ernæringskontoret i Fødevarestyrelsen. Så jeg gjorde jo alt det, Fødevarestyrelsen sagde. Spis sundt og varieret, fisk et par gange om ugen, kosttilskud og noget fis. Så jeg spiste ikke kosttilskud. Jeg brugte solsikkeolie, som de sagde. Jeg spiste fisk et par gange om ugen. Men de fisk, jeg spiste, kunne jeg godt se, da jeg så det resultat. Det var jo fiskefrikadeller. Det er lavet på hvid fisk og dambrugslaks. Der er ikke meget omega-3 i. Så nogle af os, som tror, vi er super sunde, fordi det er vi altid gået op i, når vi så tager den her test, så kan den vise et helt andet billede. Og det er derfor, jeg synes, test er så super vigtige i forhold til ikke at gætte, at det fungerer bedre på engelsk, don't guess test, og så gør noget ved det. Så det gjorde jeg. Det kan jeg godt fortælle jer. Og så er det jo sådan, at det vi måler på med de her test, det er vores røde blodceller, og på 120 dage, så er alle de der røde blodceller, vi har i kroppen, de er faktisk skiftet ud. Og de er lavet nu af den nye livsstil. Det vil sige, at du begynder at spise en højkvalitets omega-3-olie for eksempel, så vil alle dine cellemembraner nu efter 120 dage være bygget op. Og det vil sige, at din hjerne fungerer bedre, din hud fungerer bedre, måske er der nogle knæsmerter, der så lidt forsvinder. Du er kommet i balance. Dag for dag. Og nu hørte du godt, at jeg sagde fiskeolie, og det ved du garanteret også godt, vi arbejder med, men det er faktisk meget mere end en fiskeolie. Vi kan faktisk ikke helt tillade os at kalde det en fiskeolie. Fordi ham, der hedder Ola Eide, han sad som nummer 2 af vores videnskabelige ekspertpanel, han sad for cirka 20 år siden og forskede i fiskeolie. Og hvorfor var det, vi ikke fik de samme gode sundhedseffekter af en almindelig ren fiskeolie i forhold til en fed fisk? Og det han fandt ud af, det var, at når man ekstraherer de der fiskeolier fra fisken, så fjerner man også antioxidanter. Det vil sige, der er ikke noget til at passe på den der fiskeolie, at den ikke harsker og rådner. Han fandt så ud af, at hvis man tager fra jomfruolivenolie, og specielt at de høstet lidt tidligt, så er der mange af de her polyfenoler i, som styrker den her omega-3, både så den bliver optaget bedre, men også så den ikke harsker. Så de passer på hinanden. De passer sammen, ligesom de gjorde inde i fisken. Og så er der faktisk også D-vitamin i den her olie. Det vil sige, at det er total middelhavskost, det her. Da han forskede, Ola Eide, der for 20 år siden, så skulle han jo finde ud af, hvordan er det med de andre fiskeolier i forhold til balanceolien. Hans mål var at finde en olie med polyfenoler i og antioxidanter, som ikke harskede. Så derfor lavede han selvfølgelig test på de forskellige, der var. Og det viste sig, at en krillenolie, den er ikke særlig stabil, den harsker og rådner ret hurtigt efter 5 timer. Og I kan se helt ud til højre, der er balanceolien. Det er den, hvor der også er polyfenoler i fra olivenolie. Det er den, vi arbejder med. Og den bliver ved med at være god kvalitet, også efter 35 timer. Og det er super vigtigt, fordi når vi har spist og indtaget olien, så skal den jo virke ind i kroppen, indtil vi spiser en portion olie næste dag. Så det er også derfor, at når vi spiser fisk, der passer den selv på sig selv, men når vi spiser fiskeolie, er det mega vigtigt, at det ikke harsker. Heller ikke ind i kroppen. Så det, jeg vil anbefale dig at prøve at smage og prøve, og så mærke på din egen krop. Og hoppe lige på med alt det her fredagstilbud, skal jeg til at sige Black Friday. Det er den her fiskeolie, som er både fiskeolie og olivenolie og D-vitamin. Og den mængde af EPA og DHA, de her fiskeoliemolekyler, der er i, det er den mængde, som vi har testet, og på daglig basis får nye testresultater ind på, som er det, der skal til i forhold til din vægt. Og hvis du sammenligner det med mange andre produkter på markedet, faktisk dem alle sammen, så er der bare meget mere EPA og DHA i her, og det er derfor, det virker sammen med de her polyfenoler, som øger optageligheden og gør, at det ikke harsker. Og det, der er gode ved den her også, det er, at den smager mega godt.
Og når nu vi skal spise det hver dag, for vi bygger jo celler op hele tiden, så er det jo ret vigtigt, at det smager godt. Jeg vil aldrig komme til at spise levertræn, ligegyldigt hvor sundt det var. Det kan jeg godt sige. Det tror jeg simpelthen ikke. Men den her, den smager jo simpelthen så godt, at det er forskelligt, hvordan folk spiser den. Jeg bruger den simpelthen i min mad. Den med grebfrugt, det er jo ligesom det er ligesom en salatdressing. Det er olivenolie med lidt grebfrugtsmag. Smager mega lækkert. Du kan ikke smage fisken. Appelsinen, den putter jeg på min havregryn. Så får vi lige pludselig en hjernehavregryn, altså. Men mange spiser det som et shot med en juice, eller tager det med sådan en lille glas, et bære, så man får den rette mængde. Men det gør altså, det er meget, meget nemt at integrere og få i sin hverdag. Og det er jo vigtigt. Hvis man skal give sin krop en ekstra krammer, så vil jeg anbefale den her. Og den er nemlig også på Black Friday. Og det er Revo-olivenolie, der er i den. Der er altså 30 gange flere polyfenoler, antioxidanter, i den her olie, i olivenolien, end der er i den anden. Begge to er super gode. Den er bare lidt bedre. Og er du veganer, eller kender nogle veganere, der skal have nogle julegaver, så køb den her. Den er også på Black Friday. Det er den veganske olie. Den er lavet på alger. Også meget højt niveau af EPA og DHA. Kan varmt anbefales. Alle de her produkter er certificeret med det, der er relevant for det enkelte produkt. Sensino går ekstremt meget op i, at tingene er i orden. Og så kan det være, at du tænker, har jeg brug for det her olie egentlig? Jeg har en eller anden alder. Jamen, det har du. Og det har du, fordi du hele tiden bygger celler op. Og hvis du er i tvivl, så tag en test. Og se, hvor du ligger. Fordi så kan du se, om det, du gør, er godt nok, eller du har brug for at få suppleret med noget omega-3. Det er sådan, at den her olie faktisk støtter kroppen i nogle ekstremt vigtige funktioner. Den støtter op omkring normal hjernefunktion. Den støtter op omkring normal hjertefunktion, normal blodtryk, normal immunfunktion. Hvem vil ikke gerne igennem vinteren uden at skulle ligge under dynen, altså? Det er nu, I skal slå til. Kom igennem vinteren med en masse olie og en D-vitamin. Jeg tog test nummer 2, og jeg var meget spændt. Jeg vil sige, det er de længste 120 dage, jeg har haft. Jeg røg ned på 2 dage. Og det ser jeg, har virkelig, virkelig, virkelig mange, jeg har hjulpet med den her testerolie. Og alle sammen kommer ned under 3 til 1. Så kan der være en enkelt en gang imellem, der ikke gør, men så er det fordi, jeg glemte den også lige. Ej, var der meget sne? Nå. Jeg glemte den lige i 2 uger, eller jeg tog den ikke med på ferie, jeg måske har ikke fået taget nok. Men spiser man den anbefalede daglige dosis dagligt, så kommer man under 3 til 1. Og det har vi jo data på. 95%. Og vi snakker ud fra den kommer ikke der, de der 1,6 millioner, som der er blevet testet. Så der er masser af datagrundlag. Men er det ikke spændende, så går man bare ind på den der sinsinotest.com og får eller man kan have det, bare kigge på det digitalt, eller også kan man downloade en rapport, både fra før og efter. Nu kommer det første gode tilbud. Er I klar? Trommeøvel. Konceptet i vores Black Friday tilbud her, det er: køb en pakke og få noget mere med første gang. Jeg skal nok komme med nogle priseksempler. Men hvis nu vi kigger hen til venstre. Hvis man køber en pakke, hvor der er 2 test i, og hvor en lille startspakke 2 test og 2 olier, store og 2 små, så får man en ekstra test med 2 ekstra store og 2 ekstra små for samme pris. Hvis man beslutter sig for at købe hele den store pakke olie, så man har det på én gang, altså man får mængderabat, det får vi altid. Lige nu får man bare ekstra 2 store olier, 2 små olier og en ekstra test. Her kommer der lige på priseksempler. Hvis I kigger her. Hvis man ikke skal have testen med, så kan man sige ja til en mængderabat på 8 store flasker og 2 små. Så er der mængderabat. Ved at købe det her, når der er Black Friday, så får man ved den første levering, hvis man køber det på sådan en abonnementsordning, så får man 2 af de store og 2 af de små ekstra med. Man kan også vælge at sige, at vi skal bare dele en pakke, mig og familien, eller til julegaver, eller hvad man nu vil bruge det til. Så kan man købe hele pakken, altså de 8 store og de 2 små på én gang, til 2.913. Så får man stadigvæk 2 store flasker med, 2 små flasker med, men man får også endnu en ekstra med, som man også, så det er faktisk 3 store og 2 små. Det er altså ret meget for den samme pris ved at tage action lige nu her.
Hvis man gerne vil have test med, og det vil jeg jo anbefale alle at gøre, så er der igen, man kan enten købe alle de her store olier, eller den store pakke på én gang. Der får man jo 2 test med, plus de her 8 olier, plus de 2 små, men man så får faktisk gratis ekstra med. Igen, 2 store, 2 små og en ekstra test. I kan se det der, hvor pilene peger nede til højre. Det er alt det ekstra, man får med. Køber man det på én gang, så får man endnu en ekstra en med og sparer portoen. Det er en super godt tidspunkt. Hvis nu I tænker, I kender nogen, I synes, de skal passe lidt bedre på deres sundhed, så sag og køb det her nu, så har I en ekstra test, som I ellers ikke vil have, og I har de her 2 store, 2 små ekstra olier. Giv det i julegave, i adventsgave. I har garanteret nogen, I holder af, hvor I tænker, ej, bare de vil passe lidt bedre på sig selv. Nu skal I lære lidt mere, inden der kommer det næste gode tilbud. Og det handler om, at en ting er vores cellemembraner, som er lidt i underskud af alt det gode. Det er derfor, vi skal tage det alvorligt. Det andet, vi skal tage alvorligt, det er kostfiber. Og det er sådan, at hvis vi går tilbage i tid, vi skal længere tilbage end 1850, endnu længere tilbage, så havde vi faktisk dagligt 100 gram kostfiber i vores kost. I dag er vi nede under 20. Og så tror vi, at den her biologiske maskine fungerer lige så godt. Det gør den ikke. Specielt når vi går fra 20 til 30 gram, så får kroppen det meget bedre. Derfor, og det er også på Black Friday, vil jeg anbefale, prøv at spise Synobiotic. Det er 8 forskellige naturlige kilder til kostfiber. Vi skal have 600 gram grøntsager og frugt om dagen, 25 forskellige slags om ugen, hvis vi skal nå op på de der 30 gram kostfiber. Det er der ikke ret mange, der gør. Så derfor, selvom jeg spiser min morgenmad, det er morgensmoothie, der er 300 gram grøntsager i, alligevel så putter jeg de her 2 skefulde af de her ekstra kostfibre i. Det er et sindssygt godt produkt. Og jeg fortalte før, at vi havde en test, den fortæller ikke så meget om, men vi har jo en test, der kan måle, om du får nok kostfiber. Kommer der ikke til tilbud her? Jeg laver bare lige en warning, altså. Eller en jubi, nu sker der noget. Kostfibrene er også på Black Friday. Vi har den her pakke, hvor der er 3 kostfiber ekstra med. I kan se, der er den røde pil nederst til højre. Ved at starte på et abonnement nu, så får man i den første pakke ikke 3 pakker med som normalt. Nej, man får 6 pakker med. Super god julegave. Hvis man køber det hele på en gang, så får man en ekstra af de her Synobiotic med. Og de holder længe, så de kan sagtens stå i køleskabet, så vil jeg sige. De kan sagtens stå derhjemme, indtil du er klar til at skulle spise dem. Hvis vi så skal have det sidste på plads også, at vi ikke mangler nogle forskellige vitaminer og mineraler, så har vi et produkt, der hedder Extent. Men det er meget mere end vitaminer og mineraler. Der er også noget i, der booster vores immunsystem. Noget, der hedder 1,3,1,6 beta-glucan. Hver eneste dag, du spiser den, får du noget, der booster dit immunsystem. Der er også gurkemeje i, det er antiinflammatorisk. Der er også QT i, som giver noget mere energi ind i de der mitokondrier. Og så er der en masse andre gode ting i. Du kan simpelthen ikke sammenligne det med en af de her normale nede fra Føtex eller Matas. Super godt produkt. Det er også på Black Week. Har det igen. Du får dobbelt op i den mængde, der er i den første pakke, du får. Og så er det jo et abonnement, som man betaler en hver måned, også med de andre. Så der er 2 typer måder, man kan starte på. Enten køber man den med 2 pakker til at starte med, eller også køber man den med 4 pakker til at starte med. Køber man den med 2 pakker, så får man 2 ekstra med. I kan se, hvor den lille røde pil er. Køber man det hele på en gang, så får man endnu en supplerende en ekstra med. Køber man den med 4 pakker i startskittet, så er den lidt selvfølgelig, jeg tror det må være det dobbelte i prisen, men så får man 4 ekstra med. Det er virkelig, virkelig et godt tilbud. Og de her 3 ting, det er jo det, vi kalder vores sundhedsprotokol. Og hvis du er i tvivl om det er godt for dig, så prøv det. Jeg kan fortælle, at jeg har da altid, jeg troede, jeg var spist sundt, det fortæller jeg godt, men jeg fik for eksempel altid forkølelsesår. Mange gange, alt for mange gange i løbet af året. Efter jeg får det her, så er det tydeligste tegn for mig, at men min krop er bare stærk nu. Jeg får ikke det der forkølelsesår. Og hvis det er en sjælden gang imellem, jeg kan mærke, nu vil der være kommet noget, så kommer der ikke noget. Fordi mit immunsystem,
det har altså bare mere power, end det nogensinde har haft. Så sundhedsprotokollen, hvis du har noget som helst i din krop, der driller, prøv sundhedsprotokollen. Og det er jo lige nu, du skal slå til, fordi alle 3 ting er på Black Friday. Vi har også endnu en god ting, der er på Black Friday, og det er Viva. Og Viva giver simpelthen bare ro i sindet. Den understøtter normale kognitive funktioner. Så hvis du er sådan lidt, enten at du ikke kan falde i søvn, eller at du har for meget tankemylder, eller du bare synes, du gerne vil give din hjerne et stille og roligt kram, så prøv Viva. Det er på tilbud også. Igen, startspakken er dobbelt op. Det vil sige, hvis man køber den portion, hvor man køber det hen over tid, så er der 3 ekstra pakker Viva i. Altså, du får ikke 3 pakker, du får 6 pakker. Det er sindssygt gode julegaver til folk, som du tænker, puha, de har da lidt meget stress for tiden. Det skal da lige. Det er en god julegave. Og man kan ret hurtigt mærke, om det er det, der er godt. Så det vil jeg også anbefale. Så du får 3 ekstra med. Du betaler for 3, du får 6. Og igen, hvis du køber hele pakken på én gang, så får du endnu en ekstra en med. Vores kollagen er ikke på Black Friday. Men hvis du er ny kunde hos Centino, så er det sådan, at hvis nu du køber en af de her Black Friday-tilbud, som jeg har fortalt om, så kan du bare putte en enkelt af de her kollagenboost i og prøve at smage vores lækre, ekstremt fantastiske kollagenboost. Så kan du bare købe en enkelt pakke, fordi så er du fordelskunde, når du har købt sådan et Black Friday-tilbud. Og det vil du være resten af dit liv. Så du kan altid gå ind lige og prøve nogle af vores produkter. Og kollagenen udmærker sig ved, at der er 8 gram af det her flydende marine kollagen, og så 120 mg fugtgivende hyaluronsyre. Sund hud starter med en sund tarm. Der er også præbiotika og postbiotika i, som starter, altså al den der sunde hud, den starter jo inde i tarmen, men den har det meget bedre. Der er også en masse andre ting i, og alt det her sammen set gør, at kollagenen bliver integreret i vores hud, og det booster at vi selv kan lave mere af det her kollagen. Den er ikke på Black Friday, men køb nu Black Friday, og så lige putte en enkelt kollagen ned i og prøv det. Lige et overblik her til sidst. Vi har vores 4 test. Det er balancetesten, der er på Black Friday. Man kan altid putte de andre test ned enkeltvis til fordelspris. Vi har vores sindssygt gode olier. Vi har forskellige vitaminer og mineraler. Og som noget nyt har vi spirulina. Det vil jeg også anbefale. Vi har både den grønne og den blå. Prøv en enkelt en og putte den ned i kassen, når du har fået. Men først put dit abonnement ned, eller dit Black Friday, og så put en enkelt en ned af forskellige ting, hvis du har lyst til at prøve det, eller give det i julegave. Vi har også gurkemeje, den der gule nede i bunden, som er antiinflammatorisk. Vi har noget proteinpulver, som man kan bruge, hvis man vil tabe sig, eller man er ude at træne. Og så har vi alt muligt lækker skinserum, hvis du mangler en julegave eller 2. Også til mændene. Viser lige den her en gang til. Bare så du er helt klar på, hvad er det her tilbud, det går ud på. Du køber det, du vil pleje at gøre. Altså, det vil sige, du køber 2 test. Du betaler for 2 test og 2 olier. Ved den første levering, så får du meget mere med. Du får en ekstra test med. Du får 2 store olier, og du får 2 små olier. Hvis du køber hele pakken på én gang, i stedet for at betale den over tid, så får du den samme mængde med til at starte med, altså 2 store olier, 2 små olier og en test. Og det samme gælder for alle de andre produkter, der er på Black Friday. Det, der er i startspakken, hvis man køber og betaler over tid, det er dobbelt op. Jeg håber, det giver mening alt sammen. Nu prøver jeg at slukke her for min deling, så er I velkommen til at stille nogle spørgsmål, hvis der er noget uklarhed med noget af det. Er der nogen, der har noget spørgsmål til Black Friday, eller også det her, hvorfor det er så vigtigt med de her testprodukter? Så må I gerne det. Alt er klart? Ja, Lars nikker. Hvad siger I, Vibeke, og er I med på tilbuddet? Det er godt, der kommer en thumbs up, og Heidi, vi snakkes bare ved bagefter, fordi jeg tror, du måske ikke stadigvæk kører bil. Så jeg kommer til at lave flere af de her. I er velkommen til at dele den her optagelse, jeg har lavet, men ellers så kan man også komme, når jeg laver nogle flere lives, invitere nogle gæster, så andre også kan få lov til at høre om det her Black Friday tilbud. Det var, hvad jeg havde på hjertet. Jeg ønsker en
fantastisk dag med meget mere sundhed. Hej.